Goddag og velkommen til webinar. Velkommen på vegne af Syddjurs Kommune og OS2 opgavefordeler. Jeg hører ingen lyd. Ja, jeg går videre her. Vi er lidt spændt på teknikken her. Vi har ikke holdt webinar for så mange mennesker. Der er 77 tilmeldte, så vi er sådan lidt spændt på, om det hele kommer til at køre. Vi har valgt at lave en optagelse. Skal I vide, når I skriver spørgsmål ind på chatten, så vil de komme til at fremgå optagelsen. I er selvfølgelig meget velkommen til at spørge undervejs også, under præsentationerne. Men de vil så blive synlige med navn og indhold på optagelsen efterfølgende. Det, der er i fokus i dag, er OS2 opgavefordelere i forbindelse med opmærkning af organisation med KLI. I Syddjurs betragter vi OS2 opgavefordelere som en central komponent i forbindelse med opmærkning af organisation. Vi bruger det selv til postfordeling, men det, der er interessant som perspektiv nu, er jo, at vi skal til at kunne lave dynamisk afgrænsning på vores jobfunktionsroller. Og der forventer vi også, at der vil vi bruge OS2 opgavefordeler som en central komponent. Den er ikke helt dækkende i sin nuværende form i forhold til opmærkning af organisation, men det er noget, som der bliver arbejdet på lige her as we speak. Vi har workshop her i januar med arkitekter og er ved at få lavet et review på løsningen, og der vil blive bestilt en ny version hos Miracle forventeligt her i løbet af januar, som gør, at vi kan sammen med OS2 opgavefordeler vil kunne gennemføre den her opmærkning, som skal bruges i forbindelse med jobfunktionsrollerne. To programpunkter nu. Først er Brian Jacobsen fra Taxon, der lige vil indlede og sætte scenen i forhold til, hvorfor man skal opmærke sin organisation med KLE, og hvad perspektiverne er i det, og så kommer Peter Søgaard lige bagefter og helt skal vi sige lavpraktisk viser, hvordan man kan anvende OS2 opgavefordeler. Så det er sådan set det, der er sat op. Og igen, I er meget velkommen til at skrive spørgsmål undervejs på chatten. Vi giver jer ikke lyd, fordi så bliver det uoverskueligt med 51 deltagere der lige nu. Så derfor skal I bruge chatten til spørgsmål, og så vil vi svare på den, som det kan lade sig gøre. Men jeg vil give ordet til Brian. Tak, jeg håber, I kan høre mig. Kan du høre mig, Henrik? Ja. Fint. Jamen, jeg hedder Brian Jacobsen og kommer fra Taxon og skal lige indlede kort med, hvorfor vi skal mærke op. Jeg tror, at grunden til, at der er så mange i dag, det er, at det efterhånden er blevet kendt, eller hvad man nu vil kalde det, at vi skal mærke op. Og så er det måske rart lige at få på plads, hvorfor der skal opmærkes i organisationen, og så kommer Peter som sagt og viser, hvordan. Men jeg vil lynhurtigt lige gennemgå nogle af de tanker, som ligger bag alt det her. Den store vision er i virkeligheden at gøre administration af brugere til medarbejdere, og så processer nemmere og i princippet også bedre. Og en af de ting, som især er interessant, det var Henrik også lige inde på, det er sådan noget som adgangsstyring. Hvordan kan vi gøre det nemmere at styre en frygtelig masse medarbejderes adgang til ufattelig mange systemer. Og der er KLE og jobfunktionsroller jo en central del, og det bliver spændende at se, hvordan det bliver i praksis. Jeg vil gennemgå lidt om visionen i stedet for. Og der kommer noget på skærmen, tror jeg. Jeg har i hvert fald sådan et lille loading-ting. Der kommer et lille billede, som i virkeligheden viser, hvordan visionen er at sætte KLE ind som en slags bindeled mellem systemer og organisation. Jeg taler, mens den forhåbentlig kommer. Ideen er i virkeligheden, at man tager, i stedet for at gå ud i hver enkelt system og så sige, hvem skal have adgang. Det bliver meget administration, det er jeg sikker på, at I allerede ved. Så går man ud og siger, at det enkelte system, fagsystem, det får simpelthen et eller flere KLE-numre, og så er det det, der styrer adgangen. Så over på den anden side, der kan vi sige, der har vi organisationen, det er jo så den, vi skal have opmærket med KLE-numre. Og så har vi et adgangssystem, som i virkeligheden kan sige, at når en medarbejder ønsker at gå ind på et system, så kan adgangssystemet slå op i organisationen
og se den medarbejder, hvilke KLE-nummer har den medarbejder, og passer de med det system, som man vil logge ind på. Og hvis man har det rigtige KLE-nummer, som stemmer sammen med systemet, jamen så kommer man ind, og hvis man ikke har, så kommer man ikke ind. Det giver nogle helt fantastiske muligheder, fordi vi får i virkeligheden afkoblet den her mange til mange relationer mellem systemer og organisation. Så systemerne, de skal bare have et KLE-nummer, og det er i virkeligheden det eneste, de skal have. De skal faktisk ikke vide noget som helst om brugerne. Så længe de kan styre deres KLE-nummer, jamen så kan man faktisk bare ploppe et nyt system på, og så sige, du har det her KLE-nummer, og så vil adgangsstyring til det system faktisk være på plads. Bare bum. Fordi over i organisationen, der har dem, der skal have adgang til det her system, de har de rigtige KLE-numre. Jeg kan ikke se noget på min skærm, så jeg kommer til at tale sådan lidt frit fra leveren. Jeg håber, der er nogen af jer, der kan se det. Men det er virkelig det, der er ideen. Det er, at alting går via KLE, sådan så man faktisk får mulighed for at administrere organisationen fuldstændig for sig selv. Og det betyder, at man i virkeligheden kan sige, at når der kommer en ny medarbejder, så skal medarbejderen bare ind i organisationen, have en profil der, have nogle KLE-numre der, og så har den medarbejder præcis den adgang, som de skal have i alle systemerne, uden at man skal gøre mere end det. Det håber jeg jo i hvert fald skulle gøre nogle ting lidt simplere. Jeg kan i hvert fald se nogle kæmpe perspektiver også, når man kommer ud i, for eksempel en medarbejder får et andet job. Jamen så skal man bare rette vedkommendes KLE-nummer, og så vil den adgangsstyring, der er i virkeligheden, folde sig ud, sådan så systemerne, der er det de rigtige adgang, der ligger derude via sit KLE-nummer. Og når man så holder op med at arbejde i stedet, det er nogen, der gør en gang imellem, så kan man simpelthen deaktivere sådan en konto, og så har vedkommende ikke mere adgang til nogen som helst systemer. Det håber jeg, det er meget kort det her, og vi kommer til at tage det nogle gange, tror jeg. Men ideen er i virkeligheden at få skilt, hvad skal man sige, administrationen ad, sådan så vi ikke skal sidde og rode i en masse systemer hver gang, der er en medarbejder, der lige flytter sig en lille smule. Eller endnu værre, der er mange medarbejdere, der flytter sig. Så det er i hvert fald omkring adgangsstyring det, som den store vision går ud på, nemlig at gøre det meget nemmere at administrere. Så er der et andet trin, og nu skal jeg prøve at få Peter eller Henrik til at scrolle ned på den næste slide, for dem, der kan se den. Nemlig, at vi har også nogle processer, hvor vi kan bruge KLE. Nu nævnte Henrik også det her med postsortering. Hos Syddjurs, der er det sådan, at når den fysiske post kommer ind, så bliver den automatisk tagget med et KLE-nummer. Og det KLE-nummer, det bliver så slået op netop i vores 2 opgavefordeler. Og så får man fat i den organisationsenhed, som skal modtage posten, og den har så en e-mailadresse, og det er så den e-mailadresse, posten bliver sendt hen til. Og det betyder, at man har faktisk et flow, der er fuldstændig automatisk, men som hænger på, at vi har opmærket vores organisation, og vi har opmærket vores data. Og det bliver jo så det næste store skridt, det er at opmærke nogle data. For eksempel så kunne man også tænke sig på et intranet, at når man logger ind der som bruger, som medarbejder, så ved systemet jo, hvem man er, kan slå op, hvilke KLE-nummer man har som arbejdsområde, og så vise det på intranettet, som er relevant for de KLE-numre. Det vil sige, at vi kan virkelig lave en personlig intranet for hver enkelt medarbejder, baseret på KLE-numre. Alt det her, det baserer sig på en ting, og det er, at vi har opmærket organisationen med KLE. Og det er jo så i virkeligheden det, der er den store opgave her, og det er den, som jeg vil overlade til Peter, hvis han er klar, og gå ud i den praktiske del af det, og så vise, hvordan man gør det i opgavefordeleren.
Ja, hej. Jeg håber, at nogen kan høre mig i hvert fald. Øhm, som Brian nævnte, så anvender vi en komponent, der hedder vores 2 opgavefordeler, til at opmærke KLE med vores organisation i Syddjurs. Det jeg har adgang til her i dag, det er en testversion af vores 2 opgavefordeler, så jeg har mulighed for at logge ind som nogle forskellige medarbejdere. Så jeg skal nok sige, når jeg lige sidder og springer lidt rundt. Den her opgavefordeler, den er blevet fodret med Syddjurs Kommunes organisationsdata, det vil sige vores organisationsenheder og vores medarbejdere, og koblingerne imellem vores medarbejdere og organisation. Det har den fået via vores lokale organisationskomponent, men det vil selvfølgelig give mening på lidt længere sigt at lade den trække de her oplysninger fra støttesystemet og organisationen. Men lige nu der foregår det ved en direkte kobling mellem vores komponent og vores 2 opgavefordeler. Det, der er omdrejningspunktet i den her vores 2 opgavefordeler, det er, at vi opmærker egentlig ikke vores organisation med KLE-numre. Vi gør det modsatte. Vi opmærker KLE-numrene med organisationsenheder. Og det er ikke sikkert, det er det, vi skal gøre fremover. Men det var det, der gav mest mening, der hvor vi startede ud, nemlig med at skulle håndtere den her postfordeling. Og da vi nu stod med udfordringen om, at vi skal til at opmærke vores organisation med KLE-numre, så tænkte vi jo, at jamen, vi må da kunne bruge den her vores 2 opgavefordeler i en eller anden form, da det jo lidt er den samme opgave, vi står med. Og det er jo det, som Henrik han startede med at nævne, at der er vi ved at kigge lidt på arkitekturen i løsningen, for at se, hvordan får vi løst den her opgave bedst herinde i. Lige nu er jeg logget ind, og jeg har det lidt slemt med. Jeg kan godt se, at der kommer nogle spørgsmål ind. Jeg skal nok lige prøve at tage dem til sidst, fordi at det er nemlig nogle af de udfordringer, vi står med den nuværende version med. Så det kommer jeg lige tilbage til. Jeg starter bare lige med at vise noget af funktionaliteten i den nuværende løsning. Lige nu er jeg logget ind som en administrator. Det var faktisk ikke helt så heldigt. Jeg hopper lige over på en almindelig medarbejder. Lige nu er jeg logget ind som en helt almindelig medarbejder i Syddjurs Kommune, som hverken er leder eller ansvarlig for noget som helst. Og de kan egentlig som udgangspunkt logge ind i løsningen med single sign-on og se, hvordan vores KLE-numre er opmærket med organisation. Så jeg kan se, at, lad os bare starte fra toppen, at den, der hedder 00 Kommunens Styrelse, den har fået en ansvarlig organisationsenhed, der hedder Ledelsessekretariatet. Der står i parentes, at den, der er leder for Ledelsessekretariatet, det er en, der hedder Brian Slot. Det betyder helt konkret i den her OS2 indberetning-løsning, at det er den person, der har adgang til at gå ind og administrere fordelingen af post i Syddjurs Kommune på det her KLE-område. Der står også en organisationsenhed herovre til venstre. Det er den, vi i Syddjurs Kommune bruger til postfordelingen, som ikke nødvendigvis er den samme som den, vi har opmærket den ansvarlige organisationsenhed som. Det er, i nuværende version og opsætning er der næsten altid sammenfald, men der vil være nogle tidspunkter, hvor at den organisationsenhed, vi har sat på som den ansvarlige organisation, ikke nødvendigvis skal modtage vores post. Men vi tænker, i forbindelse med opmærkning af organisation, så vil det være informationen, der står herovre til højre, vi vil bruge, når vi skal opmærke organisationen med KLE-nummeret. Altså den, vi har angivet som ansvarlig kolonne. Hvis jeg logger på som en, der er leder i en organisationsenhed i Syddjurs Kommune. Nu er ham, jeg er logget på med, han har også administrative rettigheder i det her system, så der er lidt meget at se på. Der er nogle filtreringsmuligheder over, der gør, at
jeg kan sige, at han skal vise kun mine opgaver, hedder den. Og så får man kun vist de KLE-områder, hvor at den bruger, jeg er logget på, som har nogle adgang til. Og her kan han jo gå ind og ændre på ansvarstildelingerne, og selvfølgelig også de tildelinger, vi bruger til post i Syddjurs Kommune. Man kan også vælge at se alle KLE-områder. Her har vi for eksempel noget, der advarer om, at område 11, det er godt nok et udgået område, eller et helt udgået, en udgået hovedgruppe i KLE, men derfor kan vi jo stadigvæk have et behov for at have opmærkningen på nummeret. Det viser den her OS2 opgavefordeler ved at have nogle advarselstegn, at der mangler at blive taget ansvar for det her KLE-område. Nu har vi jo fyldt den ud i Syddjurs, men det er jo en hjælp til, at vi kan se, hvis der er nogle mangler, nogle huller i systemet, hvor at der er nogle KLE-områder, der ikke er dækket. Vi vil jo, for at skulle opmærke vores organisation, få brug for en lignende funktionalitet, for at se, om vi nu også har fået opmærket hele vores organisation med KLE-numre. Men det skærmbillede har vi ikke i dag. Hvis vi nu siger, at ham jeg er logget ind for nu, som er leder for digitalisering i Syddjurs Kommune, gerne vil sige, at Syddjurs eller digitaliseringsafdelingen skulle opmærkes med det her KLE-område 11, så kan jeg sige, den sætter vi på her. Og så er der indbygget noget nedarvning i løsningen, der gør, at medmindre der er andet specificeret, så nedarver de her KLE-grupper og emner fra de ovenstående tildelinger. Og det hjælper selvfølgelig til at minimere noget af vedligeholdet, at man kan udnytte den her hierarkiske nedarvning af tildelingerne. Der er også noget, nu er jeg logget ind som en leder. Hvis den leder ikke selv har lyst til at sidde og lave de her ting, så er der noget funktionalitet, der gør, at man kan udpege en stedfortræder. Og hvis jeg så logger ind som den stedfortræder, så har jeg mulighed for at gøre det samme som den leder, der var logget ind lige før. Så det vil sige, at der er ikke noget centralt vedligehold af brugerrettighed i den her løsning. Det hele det bunder i, jamen, hvem er det, vi har opmærket som værende ledere for organisationsenhederne i vores organisationskomponent. Plus, hvis der så er nogle af de ledere, der ikke selv vil udføre opgaven, så kan de lave nogle stedfortrædere til løsningen. Og det er jo sådan set i sin simpelhed det. Jeg vil ikke komme alt for meget ind på, hvad det er, vi bruger det her fordeling herover til. Fordi det er jo primært det, vi gør, når vi fordeler post. Der har vi nogle muligheder for at gå ind og fordele både til organisationsenheder, men også til specifikke medarbejdere. Vi har mulighed for at gå ind og lave nogle snit, hvor vi siger, at jamen, det, der vedrører nogle borgere, der er født i nogle bestemte fødselsintervaller, skal et sted hen. Og vi har også mulighed for at gå ind og lave nogle regler, der går ind og smager på overskriften i et brev for eksempel. Men i forhold til at opmærke organisationen, vil vi som udgangspunkt bruge den her ansvarskolonne. Og så er det jo rigtigt, som der var en opmærksom lytter, der skrev i et spørgsmål, der står, der kan jo være flere organisationer, som bruger samme KLE-nummer. Hvordan klarer I det? Og det lidt kedelige svar, jeg kan give nu, det er, at det klarer vi ikke lige nu. Lige nu, der er der en en-til-en kobling, at et KLE-nummer er opmærket med en organisationsenhed. Så der kan vi selvfølgelig heller ikke lade flere organisationsenheder blive opmærket med det KLE-nummer. Og det er jo en udfordring i den nuværende version, men noget af det, vi vil forsøge at løse, når vi skal til at kigge på arkitekturen i den her OS2 opgavefordeler. Så er der et spørgsmål med, om vi bruger opmærkning i forhold til vores omstilling.
Hvis skærmen den går lidt i sort nogle gange, så er det fordi, jeg lige sidder og tapper ud for at læse jeres spørgsmål i lynk. Så jeg skal nok tabe tilbage, så I kan se noget på skærmen igen. Det her med at bruge det til omstilling, det er i hvert fald en rigtig god idé, og noget vi har snakket om. Vi gør det ikke pt, men den ligger meget tæt op af det, vi bruger den til i dag, altså at fordele posten. Fordi hvis vi på en eller anden måde i omstillingen kunne få opmærket en henvendelse, selvom den måtte være telefonisk med et KLE-nummer, så ville vi faktisk kunne bruge den nuværende postfordelingsopsætning her til også at fordele en telefonisk henvendelse til den rette medarbejder. Men vi gør det ikke pt. Men ja, for lige at opsummere, så er det her, altså det er jo en løsning, der laver en eller anden form for mapning mellem et KLE-nummer og noget organisation, men ikke helt på den måde, som vi gerne vil, når vi skal bruge det til at opværke vores organisation. Men det kommer vi til at se nærmere på inden for den nærmeste fremtid. Der er flere spørgsmål, jeg har misset. Der er nogen, der spørger, om der kan komme en kobling til Kitos. Og det kommer lidt an på, hvad det er for en... Altså det kan der jo selvfølgelig, alt er jo teknisk muligt. Men jeg ved jo også, at man kan også opmærke sin organisation i Kitos med KLE-nummer, eller hvordan er det er. Jeg er ikke helt stærk i det. Man kan i hvert fald gå ind og opmærke IT-system Kitos med KLE-nummer. Og det vil også være et muligt sted at sidde og vedligeholde det. Det, som jeg tænker er styrken i den her OS2 opgavefordeler, det er det her med, at man kan få dannet sig et overblik over, hvor godt dækket ind er hele KLE-strukturen, er alle emnerne opmærket med organisation, og når vi får udvidet den med de rigtige skærmbilleder, vil man også kunne få det her overblik, jamen har vi fået opmærket hele organisationen, og man kan udnytte noget af det her nedarvning. I bruger den til at håndtere scannet post. Hvad med fordeling af e-mails sendt til jeres hovedpostkasse? Det gør vi faktisk også. Oprindeligt sagde vi, at vi bruger den til postfordeling, og det startede med at være scannet post. Vi har taget hul på os, og vi tager ikke alle mails til vores hovedpostkasse, men vi er begyndt at tage nogle af de mails, der kommer ind i vores hovedpostkasse, og sende igennem samme motor. Og det har egentlig ikke været teknisk nogen stor udvidelse af løsningen, fordi det er jo det samme. Det er jo, der kommer en eller anden henvendelse, som består af noget tekst, og det kan vi få automatisk opmærket med et KLE-nummer, og så ved vi, hvor det skal hen, når vi spørger OS2 opgavefordeler. Så det bruger vi den også til i noget omfang, men vi har ikke sluppet den helt fri på alt post endnu. Og nu kommer der mange spørgsmål. Hvordan fungerer KLE som postfordelingstaksonomi? Jamen det fungerer egentlig rigtig fint. Vi har ret stor succes med automatisk og både at få opmærket vores breve med det rigtige KLE-nummer via en komponent, der hedder Taxon, og en konfigurering af Taxon, der hedder OS2 KLE. Den fungerer rigtig fint, og jeg har ikke lige de præcise tal, men vi er ret højt oppe i forhold til, hvor ofte vi rammer det rigtige KLE-nummer. Og vi er også ret højt oppe i forhold til, hvor ofte rammer vi også den rigtige medarbejder eller afdeling, når vi lægger posten helt på plads ind i vores STH-system. Vi nærmer os 80% korrekt fordelt post, og det er ved at være så højt, som vi tror, vi kan nå med det. Så det fungerer rigtig fint. Supplerer sit spørgsmål. Øjeblik. Længere nede, eller sidst. Hvor dækkende er KLE i forhold til organisationen? Ja, nu ramte du så en svaghed igen, fordi vi lige nu fordeler vi kun post til det administrative område. Og der kan det godt være, at vi får en udfordring, hvis vi gerne vil til at fordele post
helt ud på vores institutioner og skoler, fordi at der kan komme noget overlap i forhold til KLE. Det bliver svært for os at se, om det kan godt være, at det handler om et eller andet givet emne i KLE, men det kan måske være svært at finde ud af, om det her det skal ud til en helt specifik skole, eller om det er noget, der skal ind og behandles af myndigheden. Så den udfordring har vi ikke helt løst endnu. Jeg har lidt svært ved lige at overskue, om jeg har misset nogen. Men der er et spørgsmål her, hvor der står: det giver vel problemer for jeres postfordeling, hvis der er flere enheder, der har samme KLE-opmærkning. Det er rigtigt, og det er jo fordi, nu nævnte jeg, lige nu er der også kun én opmærkning, altså et KLE-nummer peger specifikt på én organisationsenhed. Så problemet har vi ikke lige nu, men det er klart, at vi skal have tungen lige i munden, når vi begynder at udvide den, fordi vi skal selvfølgelig ikke tage den her OS2 opgavefordeler, som nu bliver brugt til postfordeling, og så lave den om til noget, hvor vi ikke længere kan bruge den til postfordeling. Så der skal være noget prioritering eller andet, der gør, at vi selvfølgelig fortsat kan bruge den som postfordelingsmotor. Ja, er der flere spørgsmål, jeg har misset? Ja, der er en, der spørger, hvordan hænger det sammen med AD og LOS? I Syddjurs har vi jo en organisationskomponent, som vi kalder for SOFT. Og den har jo nogle kilder til data, som blandt andet er Opus, og via Opus er det så egentlig også LOS, og den bruger også AD som kilde. Så nede i vores autoritative organisationskomponent, der har vi oplysninger fra AD og LOS. Og det vil sige, og vi har også faktisk oplysninger fra vores STH-system. Og det er den autoritative kilde, vi blandt andet bruger til at skrive op til STS-organisation, når vi skal i gang med det. Og det er også den autoritative kilde, vi bruger til at skrive op til OS2 opgavefordeleren. Og nu kom der en masse spørgsmål. Hvordan vil I håndtere præjournalisering? Det gør vi faktisk også allerede i nogen grad. Den her postfordelingsmotor, som vi har, i midten af den er der en komponent, vi kalder en EU-manager, som har en række regler. Og man kan sige, når der kommer en henvendelse fra en borger, uanset om det er fra scannet post eller fra vores mailpostkasse, eller hvor det måtte være fra, så løber den igennem de her regler, og hvis den fanger sådan en præjournaliseringsregel, så går vi ind og præjournaliserer det direkte i vores STH-system. Og det er så faktisk kun, hvis at den ikke rammer på nogle af vores regler, at vi sender det til det, vi kalder dagens post i vores STH-system, hvor det minder lidt om en e-mail, men vi har styr på historik og logning og sådan noget, fordi posten ligger i vores STH-system. Ja, vi har faktisk et helt andet slide, som man kan næsten ikke undgå at have set det, hvis man har set nogen fra Syddjurs tur rundt. Nå. Ja. Nu kom der en hel masse spørgsmål. Vi smider den tegning med ud. Ja, det er rigtigt. Vi kan godt, når der kommer et referat herfra, smide et slide med ud, der viser lidt om, hvordan vores postfordeling sådan helt overordnet set hænger sammen, hvor OS2 opgavefordeleren jo så bare er en lille brik i.
Og jeg vil helst ikke lige begynde at komme ind på, om det her med, om det giver jeg må hellere lige læse spørgsmålet op først. Rune han spørger, giver hele dette nye flow så en reel besparelse i forhold til, hvordan postfordeling er foregået tidligere, og eventuelt hvilken type besparelse tid? Det jeg lige sådan kort kan huske om det var, at hele det her postfordelingsprojekt, det var ikke noget, der skulle give en besparelse økonomisk set. Det skulle ikke helst ende ud i en nulbong, men ende op med, at vi havde fået samlet al vores indscanning. Og ja. Jeg vil faktisk helst ikke lige sidde og komme ud med, for jeg er ikke lige sådan helt skarp på præcis hvordan det var, men det er noget, der har givet en besparelse, og det har givet meget højere kvalitet i det vi får ind, og det har givet en meget større gennemsigtighed i, når at borgere de kontakter os og fortæller, at de har sendt et eller andet til os, så har vores medarbejdere i dag meget større mulighed for at finde frem til posten. Tidligere der var det meget svært at gennemskue, om det lå i en mailindbakke, eller om det lå i en fysisk postindbakke, om det overhovedet var blevet scannet, og mange af de ting har vi fået fuldstændig styr på nu. Men jeg vil ikke lige komme nærmere ind på det økonomiske i det. Så var der nogen der. Okay, jeg kan ikke lige se flere. Skal jeg give dig noget lyd igen, Henrik? Ja, okay. Tak for det. Tak til Peter. Og jeg kan også se, at der har kørt lidt parallel diskussion og oplysning, info mens Peter har præsenteret og har svaret, så det er vældig fint alle sammen. Jeg kan sige, at koordinationsgruppen for OS2 opgavefordeler, der sidder Horsens, der sidder Skanderborg, der sidder Ishøj, vi har også KL repræsenteret, og Taxon sidder der også. Vi planlægger en workshop, hvor vi formentlig også vil lave en lignende præsentation som det her. Det bliver så ikke over Skype, men en Vivo. Det bliver i familie. Vi er lige ved at finde datoen. Det ligger om lige inden vinterferien, eller i uge 6 forventer vi. Så der bliver mulighed for at få en mere, skal vi sige, at få en præsentation. Det bliver i KL-huset. Vi er lige ved at finde mødedatoen og sætte en dagsorden op. Der bliver også andet på dagsordenen end det her omkring KLE og i det hele taget omkring klassifikation og brugen af klassifikation, samarbejde omkring det. Så det bliver næste gang, vi melder os på banen fra koordinationsgruppen. Vi skal nok opdatere via LinkedIn og også via os2.eu, specielt under, jeg lægger den også på den generelle, men også ned under OS2 opgavefordeler og OS2 KLE. Men medmindre der er nogen, der lige skriver nogle spørgsmål ind her, så er vi faktisk ved at nærme os vejs ende. Og så vil jeg sige tak for jeres tålmodighed. Der har været omkring 50 deltagere hele vejen. Det er super, at I har fået hul igennem, håber jeg, ellers var I nok ikke blevet. Og vi vil bare sige tak og håber, at det har været inspirerende for jer. Og vil være klar med at hjælpe, hvis vi kan, og svare på spørgsmål. I er velkommen til at maile eller og henvende jer, så kan vi se, hvad vi kan gøre. Konkret kan jeg lige sige også, indledningsvis, at Miracle har også en del viden omkring løsningen, og at man kan jo købe sig en aftale, man kan købe en hosted version ude hos Miracle og henvende sig til Christian Sørensen og få hjælp til det. Jamen, så vil jeg sige tak for nu, og fortsat god dag til jer. Hej.